Så er den klar til aftenens sidste kamp, kamp nummer 11 i den vintervens. Her er Elite på vores 3x3 minutter. I rødt hjørne fra BKM Arena i Silkeborg, Thomas Christensen. Og i blot hjørne, Kent Klensborg Borsen, Pogas Djokovs. Thank you.
27 år, og han bokser i dag sin kamp nummer 50. Skal vi give ham hånd? Torkas Turgulv.